Hej, velkommen til Bøfhuset. Og Bøffen, det er selvfølgelig mig. Når jeg ikke er Bøffen, så er jeg også Jonas Napier, som spiller volleyball i Gentofte Volley. Og man skal jo træne lidt for at være god til at spille volley. Så jeg har lavet mit eget træningscenter ude i min kolonihave, som vi jo så er ude i dag. Det foregår herovre blandt andet. Det vi vil vise i dag er en smash-øvelse, kan man kalde det. Man først træner noget triceps, og så derefter noget missilboldkast. Men skal vi ikke gå i gang med det? Det var 10 hurtige reps med triceps. Og så for at blive rigtig god til at smashe, så skynder vi os herover og laver noget medicinboldkast. Jeg har en lille bold, som vejer cirka et kilo. Den kaster jeg selvfølgelig så hårdt jeg kan op ad den plade her. Det var 10 stykker. Så laver jeg selvfølgelig nogle flere, men den behøver jeg ikke at se. Der er masser af andre øvelser, man kan lave herude, men den kommer vi tilbage til en anden gang. Tak fordi I så med.